Introduktion til handelsbreve. Opbygning af formalia. Den måde man laver formalia i breve er, at man starter med et brevhoved, hvor man derefter laver en reference, hvor man så skriver datoen i brevet. Så skriver man modtagerens adresse, hvor man derefter har en indledende hilsen. Så har man en overskrift, så en brevtekst, og så laver man sin afsluttende hilsen. Derefter så lægger man bilag ind, så hvis man har sendt det til andre, laver man kopier. Hvad skal der være i brevhovedet? Der skal være detaljer om afsenderen. For eksempel der skal være navnet på virksomheden, et telefonnummer, deres adresse, og deres banknummer, og eventuelt ejernes navn, og en e-mail, hvor der ofte optræder en signatur. Referencen og datoen. Referencen, der skal der være et sagsnummer eller et ordrenummer, så en virksomhed ved, hvad de har at gøre med. Datoen, der må ikke være nogen forkortelser, når man skriver måneden, f.eks. hvis man skriver august, skal det stå fuldt ud, og det skal altid være med stort. Det er dog forskelligt fra land til land, hvad man starter med. For eksempel i USA, der vil du skrive august den 11., hvor her i Danmark skriver du den 11. august. Hvad består modtageradressen af? Du skal for eksempel, eller når du sender det til deres adresse, selvfølgelig, og så eventuelt en afdeling, det er hvis du ved det er til salgsafdelingen, så kan du sende det til der, eller indkøbsafdelingen. Den indledende hilsen, for eksempel hvis du skriver til en, hvor du ikke har nogen specifik modtager, så skriver du oftest Dear Sirs. Hvis du skriver til en bestemt person, hvor det er uden navn, så skriver du Dear Sir eller Dear Madam. Det kan også være, at du skriver til en person, hvor du har snakket med dem en gang eller to, så du har navnet på dem, så skriver du Dear Mrs. Marley eller Dear Mr. Marley. Bestemt person, hvor det er uformelt, hvor du sådan ligesom kender dem, så skriver du for eksempel bare Dear Bob. Og mand, det er altid med Mr. Kvinde, det er enten Miss eller Mrs. Men hvis du ikke kender, om kvinden er gift eller ugift, så skriver du MS, som er neutralt. Overskrifter af brevteksten. Overskriften den skal være tydelig og forklare, hvad du kommer til at skrive om i brevteksten. Og det vil være meget godt, hvis du ligesom markerer overskriften, sådan de ved, det er overskriften. Brevteksten den skal så have en indledning, hvor den ligesom forklarer lidt. En faktadel, hvor der er nogle faktaer. En konklusion og en afslutning til brevet. Den afsluttende hilsen. Hvis der ikke er nogen specifik modtager, så skal man normalt skrive yours faithfully. Og hvis der er en bestemt person, hvor det er også uden navn, så er det også bare yours faithfully. Men hvis der er en bestemt person, hvor det er sådan et kendt navn, så skriver du yours sincerely. Igen, hvis det er bestemt person uformelt, så skriver du best regards. Afsender underskrift. Det er det sidste del i brevet, hvor man starter med at skrive virksomhedens navn, hvis man nu er medarbejder af Coca-Cola. Og så skriver man sin underskrift og sit navn nedenunder, og så skriver man for eksempel sin titel, hvis man er indkøber for Coca-Cola, og man skal købe ressourcer. Bilag og kopier. Hvis der er bilag med, så skriver man så ENT, som står for enclosure. Og hvis du skriver ENTS, og hvis der er flere bilag. Og så kopier, det er, hvis den bliver sendt til flere i en virksomhed. For eksempel i manager eller sådan noget. Og så skriver man det under kopier.